til højre. Få sluppet lidt igen i højre tøj. Og jeg kan godt se, at der er ligesom sådan en lille høne der, ikke op? Så snart du lige det henover, så stiller du lidt imod. Og så jeg prøver lige at ringe, til dem, og så jeg kommer ud af det. Som den gør det, så bliver måske et oversøg henover. Det er altså godt på plads. Så kan du lige prøve den, når jeg får den hjem. Ja. Og det er ikke sådan ligesom bare fliser den, og så snart lige presser lidt, så har du bare sagt, hold presset lidt, så du kommer bare lidt derhen af, og så skal det af. Selvom du ikke kommer helt derhen, hvor du vil, men i hvert fald lige få flyttet det en lille smule hver gang. Ja. Så du stiller til højre ben omkring. Godt. Så også balance der foran selv. Og husk at holde noget trav, så du har noget energi at arbejde med.